Hej alle sammen. Skivemødet den er lige rundt om hjørnet, og vi glæder os til at møde jer dernede og snakke om den grønne omstilling og grøn vækst, især hvordan grøn vækst kan være lokalt forankret og skabe den der retfærdigt omstilling, som vi alle sammen eftersøger. Derudover kræver en masse nye kompetencer med den grønne vækst, og derfor har vi en hel session omkring uddannelser og en debat om, hvordan det skal foregå og hvor det skal foregå. Og vi har også oprettet et helt nyt aktivitet, det er en Green Lab telt ned på skivemødet, hvor vi kan mødes, vi kan se kollegerne, det bobler og syder med aktiviteter. Og så kan vi ses dernede i teltet og lære lidt mere om den grønne omstilling sammen og få noget af jeres inputs også. Men vi er glade til at se jer dernede. Hej!